Til alle rejsende, vi gør opmærksom på, at Parkinson-toget kører med en del forsinkelser i dag. Passagerer til MS-Expressen bedes være opmærksomme på, at toget afgår fra både perron 1, 3 og 7, og de forskellige afgangstider vil fremgå af skærmen. Vi afventer fortsat status på epileptolokomotivet. Vi beder alle passagerer, der rejser med demensvognen, om at huske deres ejendele. Kan jeg hjælpe dem? Ja, altså jeg er ikke helt sikker på, hvilket tog jeg skal med. De er forvirret. Kom det pludseligt? Nej. De har også lidt svært ved at udtrykke dem. Altså, nej, det er mere... De er usikre. Måske ved de ikke, hvilket ben de skal stå på. De hælder lidt til den ene, lidt til den anden side. Jo, det kunne man måske godt mene. Ja, men så skal de jo nok med apopleksitoget. Men hvordan ved de det? Ja, det virker som det mest sandsynlige. Jeg har diabetes. Fru Gerda, tag de bare plads. Men skal de ikke scanne min billet? Jo, her scanner vi alles billetter. Ja, scanningen ser fin ud. Men hjælp det! Jeg kan ikke udelukke, du skal med. Undskyld, jeg vil høre, hvilke forfriskninger man kan få her, mor. Herr Gerhard, her på toget bliver I alle tilbudt de samme forfriskninger. Men i Aarhus synes jeg, der var flere valgmuligheder. I Aarhus er de altid lidt anderledes. Det nægter at diskutere igen, herr Gerhard. Ja, okay. Nå, togen! Ud på rongen! Klokken er mange, og her har vi altid travlt. Time is train. Kom de med ombord. Kom, nej, denne vej. Vi kan altid revurdere, om det er det rigtige tog for dig. Men altså, hvordan ved de, at jeg skal med dette tog? Det vigtigste at vide er, at vi ikke ved, om de ikke skulle have været med dette tog. Altså kan vi ikke udelukke det. Ergo skal de med. Jamen. Jeg har diabetes! De bliver meget siddende, fru Gerda. Velkommen ombord på Ammo-toget med endestation Rehabiliteringskøbing. Ingen stop undervejs. Vi ønsker alle en fortsat god rejse.